Cliffside Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Shutterstock Music.
Hvad er det for en rute, vi skal køre, Jeppe? Jeg hopper ind og skriver det nu. Åh ja. Men det ikke, der kommer en YouTube-video med løbet? Så vi har en guide. Super. Selvfølgelig har han det. Han skal være den første, jo. Det bliver mit første portion torsdags race i den omgang. Fedt at være tilbage. Muffer til start. Og Stampe. Og Jacquet. Nu skal de vel ikke til at begynde at køre holdkørsel. Så bliver jeg sindssyg. Ah, det er da ret at vide, så det er kampen, der angriber.
Jeg sagde, vi skulle på den igen, Jensen. Og skål på det. Hvad skal folk 65 km ud fra? Så lad det være. Ej, det er stærkt, Jensen. Godt gået, mand. Så vil han sgu ikke mere. Og han fik gang i den igen. Ja, det er jo hyggeligt nok, det her. Det er sådan fint lige nu. Spørg til, hvordan benene har det. Have a fit. Jo tak.
Har du nogle bestemte løb i tankerne, så når weekenden? Om 6 km cirka går det løs. Skal vi over vulkanen, som vi kan se på grafikken. 3% i snit. Vi kører sådan lidt i etaper. En flad midtersektion stiger igen. Så når den stiger, så er den sgu meget mere end 3%, så den nærmer 6-7 stykker. Og så en rigtig stejl til sidst. Det skal også passes. Det er derfor, vi elsker Swift. Så har vi muligheden for at lægge træningen på de her tidspunkter. Jeg har selv en søn hver anden uge, så kender til det. Det må være vanskeligt, at vi bliver hen over vulkanen i første gang. Jeg har en nordmand ude foran. 1 minut.
Tak, Benno. Ja, for søren, nu kommer de sgu inden deres igen. Det er kun sjovt. Nu har jeg sgu sat min Wahoo's Kicker V4 til salg. Den bliver solgt i morgen. Så skal jeg have købt en version 6. Det glæder jeg mig sgu til. Jeg har altid kørt med Wahoo 18 modellen. Så det er lige to versioner ud i fremtiden. I stedet for kun én. Det glæder mig lidt til at kunne mærke forskel på. Både på vores internetforbindelsen. Men også det med autokalibrering. At den gør det automatisk nu. Jamen planen den er, Ben, og du kan se den der firekategoristigning der, den skal vi op over lige om lidt. Overleve, det er et stærkt ord. Jeg skal med hen over den, med fronten forhåbentlig, og så skal vi gøre det nummer 3 gange. Der sidder nogle danske kontinentalrytter, det der med de grønne. Trøjer, Frederik Muff, Daniel Stampe, blandt andet. Det er nogle stærke folk, så dem holder jeg egentlig bare lidt øje med. Jeg er den eneste mand, der repræsenterer vores hold i aften. Så det der med at køre solo mod nogen, der er i overtal, det er ikke så smart. Så jeg prøver at se, om jeg kan komme ned til stregen på en eller anden måde. Og spurgte jeg. Det afhænger meget af, hvordan benene har det nu her hen over bakken 3 gange. Lige nu er jeg lidt i tvivl om, hvor frisk jeg føler mig. Den starter her. 5 sekunder. Pust det løs. Så stiger den lidt, så falder den, stiger. Jeg kan se, at Frederik Mok handler lidt pres. Jeg tænker også, at han har kedt sig indtil nu.
Lader den lidt. Så når vi kommer ud her, stiger den igen. Vi faktisk
ganske udmærket med at komme op stigningen. Jeg følte mig faktisk ikke på sådan en rigtig limit på noget tidspunkt i det tempo der. Det var et godt tegn. Pulsen holdt sig også under 174 hele vejen. Satan, var det. Tak for donationen, Benjamin. Det sætter jeg sgu pris på. Det var sgu sødt af dig. Hvis jeg kan få penge for at bestige bjerge, så skal jeg nok gøre det mange gange. Ingen problem. Er vi overhovedet inde på ham, nordmanden der i front? 40 sekunder? Ja, okay. Den havde sin offer. Jeg har på fornemmelsen, at Frederik Muff, han kommer til at lægge pres på. Han virker stærkt kørende. Så han bare sætter sin egen holdkammerater, så er det sgu fint nok. Det er simpelthen ikke at køre med 3 PO Auto i finalen. For jeg ved godt, hvordan de kommer til at køre den. Ikke at de her hugger på skift. Første omgang snart overstået, så gentager ruten sig, som I kan se nede på grafikken, fra starten. Det sker, når vi er forbi den her hvide prik her med den blå. Starter omgang 2. Hvis jeg nærmere spørger, om jeg går på Discord. Det kan godt tænkes. Der er lige så på et recept. Anna!
Den er muted, den kanal. Man skal have tryk og tal. Hallo? Jeg vidste ikke, det var tryk at tale, men jeg er med. Nå. Jeg lige hoppet på Discord med Christian Nørre, der sidder i gruppen også på vores development. Hvordan var det på stigningen, Christian? Nej, jeg havde det faktisk fint nok. Hvem er dig? Man kan godt mærke, når Muff gik frem, ikke? Jeg tror, han holdt lidt igen, faktisk. Jo. Ja, det har jeg også, for jeg ramte kun puls 173. Jeg kan stadig godt høre mig. Ej, jeg er lige så bedst kort. Ja, for søren da. Det er noget af det hårdeste, jeg nogensinde har gjort i en time. Det var det løb der. Det er en hård division, I kører i, ikke?
min gennemsnits, altså gennemsnitspulsen er bare højere også i dit løb. Vi kommer til at stikke på det plade nu. Jeg tror desværre ikke, det var sidste gang.
For helvede, nemt. Sådan her kommer de til at køre helt hen til bakken. Hvad var det, Lars? Yep. Jeg har ikke set ham før. Jeppe, ved du, hvem ham nordmanden er ude foran? Okay. Skal vi over vulkanen igen?
Ja, held og lykke. Ja, han bliver en form for har for de andre.
fik vi ham sgu hentet. Vi har hentet nordmanden op for ham. Det er fint, du sidder i en gruppe, du kan arbejde sammen med. Jeg mandsopdækkede bare muff. Jeg havde benene til det. Ja. Han kunne godt være typen, der angriber langt ud fra i finalen. Han har en god 1 minut. Sidder med Barry, Kalbar og Harold Davis også, så det er en stærk gruppe. Jeg ved ikke, om I kan høre mig på streamen, men jeg laver ikke noget over i noget. Jeg følger bare offensiven, der kommer, så godt jeg kan. Jeg skaber den ikke selv.
Vi arbejder sammen, men nu kører Barry. Jeg har fået et hul. Dårligt samarbejde i gruppen. Ja, men det går i stå. Folk gider sgu ikke at hjælpe hinanden.
Thanks for follow. You're welcome. Jeg står slet ikke lavet anden bjerke hele løbet, mand. Sindssygt hårdt. Og må kun sidde og spare sig til det helt store angreb på vulkanen. Hør på noget irritation over gruppen ikke med samarbejde. Tror jeg. Jeg var en af dem, der gerne ville tage børinger. Jeg gør det selvfølgelig ikke kun med muff. Så nu sidder jeg også og sparer mig så meget jeg kan til stigningen. Jeg kommer ikke til at sige så meget mere, dreng. Jeg skal koncentrere mig. Tak skal du have. Nå, nu er det manddomsprøven. Survival of the fittest.
Han lugter, at han gør bedst.
I
Okay, fedt. Tak, Johannes. Kan I høre mig derude? Skal se, mikrofonen, ja, den går igennem. Ja. På bakken, der var det sådan lidt med muff. Jeppe, han skrev, som Jeppe rigtig skrev, holder man ham inden for 10 sekunder på toppen, er man en gruppe, så henter man ham på nedkørslen. Så det var derfor, jeg valgte, i stedet for at køre fra gruppen, fordi jeg var ved at lave hul på et tidspunkt, så blev jeg i den. I stedet for at sende mig selv så dyrt for at komme op til muff. Det viste sig at være den rigtige beslutning. Derfra henter vi ham. Så bliver der kørt lidt på skift. Muff laver et hårdt angreb. Jeg dækker egentlig alle angrebene. Men det er også farligt, ikke? Og jeg bliver usikker til det sidste, om Muff han har mere at køre med. Det havde han ikke. Han opgav spurten, så da Barry kørte, bryder han draften, så var det svært at hente ham i spurten. Så var mit fokus egentlig bare at slå de andre. Så nu siger jeg, at jeg bliver toer. Så det er jeg sgu egentlig godt tilfreds med. Spurten var fin, men jeg er faktisk mest tilfreds med de tre opkørsler på vulkanen. Jeg følte mig rigtig godt kørende alle tre gange, faktisk. Sindssygt god restitutionsevne i dag, kunne jeg mærke. Nu snakker jeg lige på Discorden. Jeppe siger, at jeg bliver toer, fordi nummer et aldrig har lavet en duel. Så toer. Hvordan gik det her? Slukker lige musikken. Best of the rest. Fedt, så har du også haft et godt løb, jo. Det så da også godt ud. Altså. Ej, jeg ved faktisk ikke, hvad tiderne er alle tre gange, men jeg føler ikke, vi kørte. Ja. Ja, okay. Ja. Ja, det gjorde vi. Muff gjorde i hvert fald. Han var ude foran og havde 10 sekunder. Ham tog vi så på nedkørslen. Jeg holdt lidt igen, jeg var ved at skabe hul til gruppen. Men så vurderede jeg, at det var bedst at blive i den. Og så rulle nedad. Ja. Det er demotiverende, hvis man ved, at man bliver hentet nedad, ikke? Og bruge alle de kræfter. Ja, præcis. Altså, det var sindssygt godt. Godt løb. Virkelig god træning. Gode svar. Ja. Ja. Jamen, du er en mand i god form, og det er du sgu. Det kan du sgu godt være bekendt. Ja, helt sikkert. Ja, lige præcis. Ja, præcis. Præcis.
Jeg synes også, de der tiny races, de har været gode. Altså, det der spurt og pause og spurt igen. Altså, gentagelserne. Ja, så spurterne i Swiss Racing League, og altså, der er virkelig meget, hvor man skal have en god restitutionsøvn. Det handler om at kunne få pulsen ned, ikke? Jeg kender det godt. Jeg synes bare, det er så motiverende, når der er så stærk rytter til start, at man ved, det er dem, man kører mod, og man gerne vil bevise, at det kan man godt, og altså, det giver lidt par procenter, kan jeg mærke. Når Muff og Davis og sådan nogen, de kommer. Jo. Jo, jeg er 30. Jo, det er selvfølgelig rigtigt. Men da jeg styrtede på min skulder tidligere år, der kunne jeg godt mærke, at det satte en dæmper på det. Ja. Det ville være ærgerligt at ødelægge skulderen helt, det jeg skulle bange for. Så kan jeg heller ikke swift mere, altså det er sådan en balance. Ja. Nå, ja. Jeg har det også sådan lidt, hvis man kan være god i Swift, jamen, så er det jo også bare fedt, altså. Jeg kan jo sikkert jagte alt, bare fordi man har tallene til det, hvis det er en vis risici. Altså, jeg er super tilfreds med det Swift her, og ja, så har jeg også en søn og sådan noget, så det er sådan, man skal heller ikke gabe over for meget i livet. Jeg prøver at finde balance lige og have det sjovt og være ambitiøs, men også have tid til at blande overskud til. Det er fristende sats på landevejen, men det kræver bare også meget mere. Og man skal sætte alle sine weekender af til det, og ja. Det var en anden, hvis jeg levede af det, ikke? Men det var i hvert fald en fornøjelse at køre med, og jeg vil hoppe tilbage til streamen og lige runde af, og så endnu en gang vil jeg sige tusind tak for racet, dreng. Jeg sidder selvfølgelig at køre med jer. Ja, det var godt, I skrev. Jeg så ikke, at I var der, så det var fedt, I lige skrev. Så tak for motivationen og cheeringen til der pris på. Det var hårdt. Godt kørt til jeres. Så vi snakkes en anden god gang, dreng. Kan I have en god aften? Nå. Jeg fik jer lov til at få lidt privat cykelsnak med i på Discorden. Jeg tror i hvert fald ikke, jeg var muted.
Det var Christian Nørre Morten Juhl Pedersen fra Development, som også var med i løbet. I ønsker tillykke. Snakket lidt om løbet. Ja, han spurgte ind til min landevej, hvor jeg kører på B-licens. Så spurgte han ind til, om jeg ikke havde med detaljer, jeg kan køre her på Swift, om jeg ikke havde ambitionerne om at komme i A. Jeg havde en drøm om det på et tidspunkt. Satsede også stort på det. Rykkede op. Så ramte jeg også, udover at jeg styrtede tilbage i april og kom slemt til skade med skulderen. Så tror jeg også bare, at jeg ramte en mental barriere i forhold til, hvor meget det egentlig kræver. På frivillig basis. At køre A-klassen. Og hvor meget jeg skal ofre for det. Så det er den der med, om det fortsat er sjovt, eller om det bliver for meget. Både mentalt og fysisk. Nå, ja, okay. Og så kunne jeg nok godt fange, hvad der gik ud på. Og ja, særligt da jeg styrtede min ledbånd over under kravbenet inde i AC-ledet. Så jeg har stadigvæk ikke en skulder, som fungerer, som den skal. Selvom der er gået et halvt år. Sindssygt bange for at crash på den igen. Også fordi, hvis jeg mister evnen til at gå ud og kunne dyrke sport igen, det er jo en katastrofe for mig, så meget betyder Swift over alligevel. Det har med ikke sagt, at jeg ikke kan køre landevej stadigvæk, det vil jeg gerne. Men om det er en ambition om at skulle op i A-klassen, det ved jeg ikke, om det er mere. Jeg kan sagtens nyde og køre motionsløb. Måske B-klassen. Jeg har ikke besluttet mig for, at jeg kører i B-klassen næste år. Og jeg kører licensordning, så det må jeg se på. Nej, det skal man ikke. Det skal man ikke. Men jeg har hørt lidt om, hvor intensivt og intens det er at køre af med positionskampen og så videre. Og når man som mig ikke er vokset op med cyklen på ungdomsrækkerne, så kan det godt, tror jeg, være lidt angstprovokerende at skulle ligge og lære det i min alder 30. Ja, det vil jeg fandme gerne, Jeppe. Ej, jeg kunne sagtens finde på at køre B-licens. Så gør det, når jeg har lyst. Men nok om det. Det var fedt at køre det her. Det gav nogle gode svar. Nu får jeg god form. Det var jeg også. Jeg må sige det. Jeg har kørt virkelig mange løb i streg. Går var jeg lidt mærket efter Swift Racing i tirsdags. Kunne jeg godt mærke. Jeg kørte med Steffen og Mads og Torben. Men i dag, der var, selvom jeg har kørt hver dag, så havde jeg virkelig hul igennem springene i dag. Virkelig en god følelse. Særligt for stigningerne, kunne jeg mærke det, og i alle rygene. Altså, jeg kunne bare svare igen. Virkelig fedt. Så gik der lidt taktik i den til sidst, fordi jeg havde så meget respekt for Muff. Jeg havde ikke lyst til at køre lidt af på nogen. For jeg vidste godt, at jeg havde en god spurt til sidst. Så det var sindssygt fedt. Det kan jeg sgu bare lige rulle lidt af. Op til 80. Som jeg også snakkede med Christian om, jeg elsker niveauet til sådan nogle løb her, når der er stigninger på, fordi så er det sådan meget mand-mand. Og udskilling bagfra. Og Muff han lagde bare pres på, og det var sindssygt fedt. Jeg tvivler om, at jeg er i min livsform her på Swift. Jeg slår samtlige af mine PR for tiden i peaks. Så og FTP'en, den er også bare på vej op nu, så
spiller mig god, sådan all round. Måske mangler jeg lige det sidste på de lange stigninger, men det er også nogle gange en præference. Den der træning i at kunne holde den der rytme i lang tid. Men det skal ikke meget til at køre med. Så jeg kører på. Jeg vil gerne have mig til at lave de FTS-point der. Det må vi så se. Jeg skal lige have sat mig ind i, hvor de ligger, og mange spurter, vi skal køre, og tjuhaj og vilde dyr. Så længe vi ikke skal lave lige så mange spurter som i tirsdag, så er det godt. Og så længe jeg ikke skal køre mod andre, så er jeg også godt. Nej, jeg vil faktisk gerne have, at han er med. Det er fedt. Det er så motiverende, når der er nogen, der giver et niveau bedre end en selv. Man ved, at man skal presse sig selv for at nå derop. Ja, jeg kan da forsøge. Men nu vil jeg også gerne køre som et hold. Når man er et hold. Selvfølgelig skal jeg præstere individuelt, men vi snakker også meget om at sætte holdet op til noget, ikke? Virkelig fedt at snakke cykeltaktik. Nå ja, men vulkanen er jo det. Nå ja, super. Slutter den på toppen, eller hvad? Eller skal vi køre pladespur, ligesom i dag? Ja, okay. Det er altså ikke med liv og landvejen, der. Super. Så bliver det jo lige så hårdt som sidst. Men sindssygt fedt. Der var virkelig mange, der kiggede med i dag. Jeg kunne da se, der var 25 til sidst. Det er en ny rekord. Jeg kunne høre, der var nogle nye følgere på kanalen. Jeg har slet ikke kunne følge med i det, fordi jeg har været så fokuseret. Så det må meget undskylde, at jeg ikke lige har nævnt folk undervejs. Jeg skal nok prøve at følge op på det. Det burde jeg kunne. Der står nogle navne her. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg skal starte fra. Martin Schilds, Maddie Brandt, Zonekinds og Sepp. Der står i hvert fald tre nye følgere. Sindssygt fedt. Sætter vi ikke pris på. Fedt. Det er jeg virkelig glad for, Jeppe. Efter jeg er blevet affiliated, så er det også som om, det har hjulpet på et eller andet i algoritmen. Jeg ved sgu ikke, om jeg får mere spilletid. Men der er et eller andet, der fungerer i hvert fald. Så har man på Twitch. Det er sindssygt godt. Selvom der selvfølgelig også nogen med privat kendskab, så kommer der også andre ind og ser streamen, så det går den rigtige vej. Skal vi starte et sted? Det er også det, der kan være en udfordring, det er, hvis man både skal streame på Facebook og på Twitch, altså det er svært det der med at skulle gøre det skiftesvis og satse forskelligt. Hvis man ikke kan gøre det på én gang, så er det sådan
Jeg vil helt sikkert foretrække at blive på Twitch, fordi det er det, jeg er ved at bygge community op. Ja, holdet de bærer mig om at streame på kanalen, så skal jeg det selvfølgelig. Det er også fedt at nå ud til nogle danskere, man ikke måske ikke når ud til på Twitch. Kan man på Facebook. Ja, fedt. Det er godt at høre. Så vi vil dele lidt om chancen. Ja, så det der med, at vi rykker indenfor nu. Nu kommer der mange ind på Swift, og ja. Jeg følger jo også selv en masse Swifter. Så de er jo på listen, og så når man ender tjekke Twitch, når man ser de live nu, så kan man ikke lade være med at kigge, hvad de laver. Så er man nysgerrig. Det er det samme, jeg håber, folk har det med mig, når jeg er online. Ja, præcis. Hvis jeg kunne være på begge steder, det ville være sindssygt fedt. Det var sjovt at se Harald Davis. Ah, jeg må hellere trække mig på den sidste opstigning på vulkanen. Jeg skal køre Grand Prix i morgen. Man ved i hvert fald, han er ikke typen, der piver, så... Han trækker sig. Inden en opkørsel, så er det fordi, der bliver kørt stærkt. Jeg er faktisk ret spændt på det her format, der kommer i morgen med udskillelse. Er det bare det 60, 30 og 15 eller 10? Over tre løb. Ja, okay. Ja. Ja, fordi vi kan ikke alle sammen være på Rider-kanalen på samme tid, så vi er nødt til at være skiftesvis, ikke? Så kan man bare mute Facebook Live, når man skal online, hvis det ikke er en selv, der skal. Det er også virkelig ærgerligt, ikke? Jeg begriber ikke, at vi ikke har et dansk hold med. Med PO Auto også. Det er simpelthen... Ikke noget ondt blod mellem de skandinaviske lande, men... Jeg synes bare, vi har været så meget front på den danske cykelscene i Swift. Også med VM-medaljer og... Også gravid sidste år og... Sgu lidt en fadesse. Forhåbentlig så evaluerer de på det til næste sæsons løb, så vi får en ny chance. Men også alt det her med, at vi er synlige på streams og udad til, og vi skal bare have gang i de sociale medier. Det eneste, vi mangler. Det er vi jo i gang med nu, så jeg tror sgu på det, Jeppe. Op med humøret. Personligt, selvfølgelig, det man kalder den øverste hylde, ikke? Personligt vil jeg hellere have prøvet at køre Premier Division. Det er noget, jeg jo aldrig har prøvet.
Den starter med. Jeg kan ikke være med at føle, der er lidt showløb over det der pøvende. Det forsøger på at skabe. Som sagt, jeg skal lige se det format, det laver i morgen, om det kan noget. Det er jo alligevel anderledes. Jeg var i hvert fald ikke imponeret over det sidste gang. Selvom de prøvede selv at tale meget af. Jeg synes, der var alt for mange forskellige ting, de skulle. Og det ligesom tog for lang tid i sin helhed. Så var det bare gentagelse. Hvem skal køre det næste løb? Og vente og... Nå, du vil ikke gerne have prøvet det, så du kan sige, at så havde du prøvet det. Eller hvad er det, du ligger til grund for, at du har det fint med det? Altså nu... Jeg tror stadig på, at vi kunne være blevet i PD dengang, hvis sæsonen ikke lige havde ligget der, hvor den startede, ikke? Svært tidspunkt at peak på. Ja. Hvad er det? Det er nærmest bare en overløbseskamp at blive fyldt med. Det er helt uhyggeligt at se på. Men det er måske også det, der kan være med til at rykke niveauet på nogen, ikke? Så kan man lige pludselig være noget og køre en spur. Man er så tæt på at knække koden. Jeg er i gang med at køre på vulkanen igen, for helvede med det. Jeg tager lige en omgang 4 her. Nej, okay. Men jeg har faktisk lagt mærke til, at på nogle ruter, der fordi du har så høje watt, på grund af den størrelse, du har, der kan du faktisk komme igennem med relativt lave watt per kilo. Så kan det godt være, det er høje for dig, men i forhold til nogle også lidt lettere ryttere, på nogle af de der rullebakker og sådan noget. Det er som om din ryttertype kan træde en lille smule færre watt per kilo, stadig holde fart. Jeg synes også på enkeltstarterne, holdenkeltstarterne og sådan noget, der kan de det er 400 watt strenge, de, selvom de træder færre watt per kilo, måske nogen af os først lettere, så kan de holde en høj fart. Hvor føler du den største udlempe er for dig? Ja, præcis, og en gang imellem, når du kommer ned til stregen og kan spurte med forholdsvis frisk ben, ikke? Får du også noget ud af det? Jeg kan se. Ja, okay. Jeg synes bare, at jeg har sværere ved at skabe afstand, hvis jeg kører solo ude foran. Jeg synes virkelig, at jeg skal træde høje watt for at kunne øge
Jeg gad godt lige at have de der 50 watt mere på grund af min størrelse. Men samme watt per kilo. Ja, så kan det være så forskelligt fra rytter til rytter, ikke? Du skulle slappe af i weekenden, ja, eller hvad? Hvornår kører du igen? Er du gået helt på ferie mentalt? Eller hvornår ser vi dig igen? Okay. Så med samme vand udenfor, der kan du godt holde et 5 bag dig, men det kan du ikke svælge. Jeg svælger nok. Okay, fedt nok. Så må du have en rigtig god afslutning med holdet. Hvad var du, Dina? Better late than never. Du er blevet glip af alt det sjove. Super. Kørte du tidligt, eller hvad? Var du ude lang tid? Og 30 km i udbrud. Ja, okay. Så I kørte afsted efter en halv times tid, eller hvad? Trak han feltet, eller kørte han solo op til, eller hvad gjorde han? Eller han kunne trække gruppen med sig. Så må du da lige få lov at hilse på ham. Fedt at mærke, at selvom man har kørt langt løb i dag, og bare ligger og ruller lige nu, så føler man stadigvæk, at man har noget at køre med. Okay, han trak feltet super.
bare det der med, at man er til start med nogle af grupperne, det er da sindssygt sjovt at prøve. Det gjorde han ikke. Helt seriøst. Ej. Det er umenneskeligt, den sted. Det er jo bare... Hvad er det? Der er en grund til, at han har været verdensmester. Okay, er den god? Er den værd at lytte til? Det kan godt være, at jeg skulle have mine ører efter den. Okay. Spændt på, om vi sender VM i Gravel. Fjernsyn. Ved du, om de gør det egentlig? Kan man overhovedet dække sådan et løb? Det er Claus Møller og Jeppe og Tolbøl jo også. Det er også et must. Okay. Nå. Jeg tror, det var det. Når vi var rundt i 100 km på Swift i dag. Er den 100 kalorier? Må man gerne spise lidt nu. Ja, det er det nok. Man kan ikke rigtig have nogle følgebiler og sådan noget med på de der veje. Åh, jeg er sgu done. Klokken er blevet mange. Men tak for snakken, Jeppe. Jeg vil sgu runde af. Så tak fordi I kiggede med. Du kiggede med. Det er sgu, der kan man altid regne med. Det er fedt. Må have en god fest på lørdag, og en god weekend, og en god aften. Vi skrives ved. Ja, Johan sagde i gang, jeg skal også lige tjekke det op. Nå. Tak for at kigge med alle sammen. Jeg sætter rulletekster på. Du må have en god aften. Ciao. This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal. Blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit.
Your set. Your rights. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Shutterstock Music.